Altså heller en, så er jeg heller en, der kører 28 km på literen. Og så er jeg lidt større, så altså det om det lige kører 33 eller 29, er så ikke sådan super vigtigt for mig. Altså selvom den kører 28 km literen, er den stadig oppe i den høje ende, når den kører over 25 km literen. Så der er de der DS, men jeg ved ikke, hvad jeg kender dem ikke. Jeg har ikke hørt noget bilmærke SDS. Og så er der faktisk også Peugeot 308, der kommer senere. Så faktisk også skal læse helt vildt meget der. Så kommer bedre bil. Jeg fik ikke skrevet det ned sidst. Nej, der er så en C4. Det er så en større model. Så er vi også op på, den er så kun 5 år gammel. Citroën C4. En 4-dørs, men jeg tror ikke den læser så meget, hvor meget den trækker. 870. Og så, men nu laster den så nogle bedre flere kilo. Så det vil også være en mulighed sådan en. Men altså, så vil jeg så stadig, så hvis jeg skulle vælge mellem en C3 og en C4, så den kan altså ikke trække en campingvogn på 1100 kilo, den her. Det kan en Citroën C3. Citroën kan trække sådan en lille campingvogn måske, plus så kører den også længere på literen. Men lad nu bare være der. Så er det klart, hvis den kunne trække 1150 kilo også, så er det været et bedre valg. Den her, den læser fint, skal sagtens rejse 4 mennesker den her. Men altså, jeg tror ikke, man kan få en campingvogn på 800 kilo til 4 sovepladser. Så man lader bare være, den kører stadig helt vildt langt på literen jo. Så det var en fin rejsebil til 4 mennesker. Men fint nok, den læser mere end en Fiat Panda læser, Fiat Panda læser 500 kilo og trækker 800, så den trækker 70 kilo mere end Fiat Panda og læser 40 kilo mere, og så kører den og meget længere på literen, den kører 30 og sådan. Så hvis man kan få sådan en der til 50.000, sådan en her, en brugt. Det er så diesel vi kigger på. Så der Ford Fiesta. Fire dørs Ford. Der er så en anhængertræk på. Se, den står til 0. Selvom der er en anhængertræk på, den står, den kan ikke trække noget. Altså det må den jo næsten kunne gøre, når der er en anhængertræk på, den står så til 0. Så laster. Derfor, jeg ved ikke hvor mange kan trække. Den laster heller ikke sådan specielt godt. Så den gear jeg kan med, fordi jeg kan ikke se, hvor meget den kan trække, om den kan trække 400-200 kilo eller 1000. Så det skal jeg finde ud af. Jeg gider ikke at undersøge. Jeg ligger bare og hygger mig. Så er der sådan en Hyundai. Trækker 800 kilo. Og læser rigtig godt, men den er med i en, den er med i sådan en alvorlig kriminalsag fra Kalundborg, hvor gerningsmand har kørt i snak, så den har jeg ikke lyst til at køre sådan. Nu er min computer crashet. Nej, jeg vil ikke køre sådan en bare her. Jeg har ikke noget at gøre med bilen. Nu er min computer crashet. Så kan vi gøre sådan her. Så det er mega irriterende, men sådan er mit liv nu kl. 12. Så starter vi bare op igen. Jeg har masser af tid, fordi jeg kender, men her kan optage 3 timer.
det er jo ikke kun tallet på bilen, det er også hvilken bil man har lyst til at køre i. Sådan. Så jeg synes, den her Ford her, den her Ford, der kører 21, altså hvis den kan køre 17-18 km liter på diesel, og kan læse 860 kilo og trække så meget, så det vil være en rigtig god racebil. Fordi man kan putte gummi både 100 kilo bag i. Jeg skal lige lokke på. Og lokke på der. Drik noget cola. Kan spise nogle ostepops. Det er jo lørdag. Jeg ved ikke, om du skal vælge mig helt klistret ind i de her gamle ostepops. Det er nok. Skal vi lige vælge mig ind? Nej, den der Ford Mondeo, den kan jeg altså nok, som de andre biler. Men jeg tror ikke, den er med på. Den koster mere end 75.000. Så det er sikkert, at vi når ikke alle 1000 igen. Nej, prøv at tænke mig om, at en bil, som kunne trække sådan en lille 4-personers campingvogn. Så man kan også lege sådan en campingvogn også. Ej, jeg får ikke penge. Jeg kommer ikke til at købe sommerhus i Frankrig og hus og sådan noget. Så hvis jeg skulle have sådan et lille hus, så kunne det jo være sådan en lille campingvogn. Du synes, det kan være min. Der er andre mennesker, der har sådan en campingvogn, og de vejer, altså, nu vejer nærmest 2.000 kilo nu, hvad jeg møder. Men sådan en Ford Mondeo, der kan trække 1.800 kilo, kan jo nok trække eller en campingvogn. Men jeg har ikke penge til noget som helst. Ja. Så der er noget vand, jeg har stået i. Jeg kommer til at gå mange år nu, inden min gæld er nede på nul. Så skal jeg jo flytte og herude. Jeg skal spare 20.000 op til kørekort, og skal også have knaller og sådan noget, ikke? Også ny computer og sådan noget. Åh, jeg lige stille det. Jeg skal lige have tid til at... Det er nemmere, at jeg gør en større.
Henrik, jeg putter her, min video bliver så rodet, men det er fordi min lever er blevet sådan her. Jeg bliver nødt til at, når jeg skal noget drikke, bliver jeg nødt til at tage noget drikke. Jeg er tørst hele tiden jo. Computer crasher, jamen så skal jeg bruge 10 minutter til at starte forfra. Det kan være en crasher igen. Så må jeg droppe. Jeg gider ikke gøre det her hele dagen, for så bliver det med at lukke ned. Så. Igen om 10 minutter, så skider jeg så ind her. Så det er mega irriterende. Så har vi gendannet. En god rejsebil for mig. En god økonomisk rejsebil. Det er altså ikke bare den bil, der kører allerlængst på literen. Det har noget at gøre med, hvor mange kilo, der kan læse os. Hvor mange kilo, der kan trække. Der er bilen, så jeg synes, sådan en Ford Mondeo, der er altså ikke nogen af dem, der kommer i nærheden. Sådan en Ford Mondeo diesel skal trække lige så meget som minibus. Så kører den altså også over 20 km literen. Men det gør den nok ikke. Den kører måske kun 15. Den kører 15. Der er altså forskel på at have en Ford Mondeo, der kører 21. Eller sådan en, der kører over 30. Men jeg vil fortsat spise min restaurant. Nå, jeg kan få sådan en diesel at køre nærmest 10 km længere på literen. Så. Så skal jeg lægge mig under mit tæt. Så. Hvad vi kom til. Det er så disse biler, vi kigger på. Og vi fandt en Peugeot 208, som kører helt vildt langt på literen. Og den trækker kun 700 desværre. Og læser ikke sådan specielt godt, læser kun 415 kilo. Så var der den der DS, jeg kender ikke noget, jeg kender ikke det bilmærke. Men det trækker så 1150, ligesom Citroën C3. Kører vildt langt på literen. Og laster faktisk nærmest 600, laster rigtig godt. Og trækker godt, og kører sygt langt på literen og billigt. Så det vil også være en, det er sådan en halvkombi, to dørs. Kender jeg ikke den der. Så det kunne også være en rigtig god mulighed. Så men som sagt, der er også en, en to-dørs bil. Så hvis man skal rejse med fire mennesker, så er det nok nemmere, at det er en fire-dørs at komme ind og ud af bilen. Så er der en Citroën C3, som kører sygt langt på literen. 33 og trækker fint 11,50, men den laster helt vildt dårligt. Laster kun 300, og tror det, så kan man altså ikke bruge fire mennesker. Du kan ikke tage på bilferie fire mennesker og sådan en. Det kan man to-tre mennesker. To mennesker med meget bagage, hvorfor man skulle gøre, så man skal købe en anden, ikke? Så der C4 Cactus, som kører super langt på literen.
trækker ikke specielt meget 870, men trækker mere end Fiat Panda trækker 800, Fiat Panda Twinner benzin trækker 800 laster, 15 laster også mere, 540. Så nu koster den altså ikke 40.000, ligesom Fiat koster altså dobbelt så meget. For jo, så kan den her heller ikke, der kan jo ikke trække en campingvogn. Til gengæld, jeg har heller ikke nogen campingvogn. Nej, jeg prøver at forklare den der Hyundai. Den er med sådan en kriminalsag i Kanderborg, så jeg har ikke lyst til at køre sådan en. Jeg trækker helt lige så meget som Fiat Panda. Men læser faktisk meget fint, over 500 kilo. Men jeg har ikke lyst til at køre i en Hyundai. Så den lukker jeg bare. Så er der sådan en, noget ned til en Kia. Nej, der er de der Citroën C4. De kører langt på literen, det gør det, men de trækker altså. Man kan ikke få nogen campingvogn på 800 kilo til 4 personer, tror jeg. Så den trækker også, de trækker altså den nems, altså den trækker altså lige pludselig kun 825. Der er så hver årgang læseren 540. Den er også fra 2016, den her. Kørt 250.000. Så det er jo fint nok, bil kører jo rigtig super langt på literen. Så man skal også finde ud af, hvilken bil er bilmærke. Prøv at se meget plads der i. Se, det er jo smart. Der kan man nærmest ligge og sove bag jo. Ja, bagsædet og kan ligge helt ned. Så lad os gemme den der C4. Det var jeg ikke klar over. Det trækker jo helt vildt op for mig i hvert fald, fordi der kan jeg faktisk ligge og sove bag i, selvom det ikke er en stationcar. Altså til den pris, så vil jeg kan godt købe den, så jeg godt ligge og sove der på en eller anden måde, sådan på skrå. Nej, så er de der Peugeot, tror faktisk, den der SV, tror faktisk, den står som en stationcar. En Peugeot SV, det er vist en stationcar. Den der både læser rigtig meget. Så der er sådan en form for mini stationcar. Så den har jeg også gennem. Jeg fik ikke skrevet det ned, fordi jeg bliver stresset af det her. Så det er noget andet noget. Det er en stationcar. Det er sådan en lille stationcar. Ja, nu taber jeg alle mine ostegrejer. Jeg skal også spise dem nu. Så trækker 1300. Og laster næsten 600. Så det vil være helt klart en god mulighed for en rejsebil. Kører 30 km, inden den står til vand. Måske ikke den kan køre 20 km literen, når den står til at køre 30. De der tal passer overhovedet ikke. Måske ikke den kan køre omkring lidt over 20 km liter måske. Så skal jeg vælge med min Peugeot 208 og 203, så helt klart en 308 hedder den. Så lad os lukke den der Peugeot 208.